Kan du ikke lige blive færdig med at hjælpe? Nå, hej alle sammen, velkommen til den video i dag. Du skal heller ikke lige læse det, ikke også? Nå ja, så ja, vi er sammen med alle dem der. Ja, halløj, også mig. Men har jeg chokolade rundt om munden? Det ved jeg ikke. Nej, det har du ikke. Fuck, det havde jeg lidt. Okay, sorry guys. Nå, jeg vil gerne lige sige noget. Nå, okay, videre til videoen. Guys, det der var sindssygt. Og han kom... Okay, let's go. Et lille scooter review. Et low-key lidt lort. Lige nu. Okay, så jo! Ham der i den blå! Kan du lige introducere dig selv? Okay. Du kører bare. Ja, okay. Nå. Ja. Det er Noah. The Gold. Jeg hedder Bikey Boys på YouTube. Gå og følg mig. Ja. Jeg elsker bikes. Det er boy. Hvad var det nu det var? Skal I 3 boys? Ja. Yeah. Og det er... Tiki. Har du et YouTube-kanal? Ja. Hvad hedder det? Scoot Boys. Scoot Boy. Okay. Nå, lad os se nogle seje tricks. Hvad laver han? Han hopper. Ja. Hviler sig her. Okay. Ja, Gustav. Skal vi nu komme ind i nogle clips? Ja. Okay. Stav eller sådan noget? Ja. Jo. Tof. Njau. Hviles. Og så Gustav. Njau. Okay, nu er det mig. Jeg er lidt for lazy, for at jeg skal filme, så jeg synes det her. Han kommer lige så stille ind. Han laver sådan en mærkelig lyd. Wow! Clean. Så clean. Det var så clean. De vil gerne have, at jeg skal filme hele tiden. Så det går nok noget jo. Ja, kom nu, mand! Guys, det der messede han op. Som er sindssygt. Se, lad os se Gustav. Nå, okay. Oh my god, han kommer ind på den approach. Han landede os! Top bully. Guys, han kommer. Jeg skal lige få tale igen. Alle andre er cool, men han kunne ikke. Nå, drenge, vi skal få nogle boxclips. Jeg filmer bare lige på boksen. Det bliver har et stativ. Det bliver der ingen af os, der gider at filme, så. Jeg tror lidt, den skal lidt højere op alle sammen. Hej. Vent. Hej. Vent. Okay, vent. Boxclips. Jeg ser Milas boxman. Hold da kæft. Jeg skal lige komme ned. Jeg øver mig til 6-14.
likes på den her video. Og så laver vi backflip. Racy. Sidste boxklip. Ja, sidste boxklip. Hallo. Var det der ikke tough? Ja. Nå, lad os tage den over til next level. Ja. Vi tager den lige over til the flyout. The fly goat. The fly goat. Okay, nu er det den her. Den er fly goat. Den er seriøst goat, den her ramme. Ja, man kan lade nogle syge tricks. Lad du lige triple. Ja. Ja, men nu... Okay, guys. Ingen slå så i bagingen af den her video. Publikum. Hvem har det bedste løbehjul her? I hvert fald lige grip til. Hvem har det bedste løbehjul? Det er nok Arthur i vej. Jeg har nok det... Jeg har det mest overpower løb. Jeg har det andet værste. Altså gulv. Gulv har det værste, tror jeg. Men North Hjul. Jeg har tredje bedst. Ja. Jeg har den sidste bedst. Okay, skal vi måske have nogle clips over på den anden? Ja, 100%. Måske på parken? Ja, det kan vi da godt. Jo, okay, ikke mere med dig. Ja. Ja, vi er over på skaterparken. Ja. Hold til kæft. Ja, lad os gå over på den der. Det er der, man får virkelig høj ære. Men jeg vil godt have mit løbehjul, du kan... Jeg laver lige en... Ja, men det her det er faktisk mit rigtige løbehjul. Nej, det er det ikke. Jo, det er. Det her det er faktisk mit. Prøv at peak the forks. Ikke vis god til dem. Alle, må jeg låne det? Så tag. Okay. Alle, må jeg prøve lige til at sige? Vi filmer op ad den blå. Jeg prøver lige løbehjul. Ja, altså, jeg laver lige forsigtigt op ad. Det går du. Hvad er det? Jeg var om. Hvem vil gerne gribe en chip? Okay. Så grib den. Vil du gerne gribe en chip? Og så spiser du den. Det var den chip. Bare ikke subscribe, guys. Det er ikke det der. Nej, altså, jeg mener, hvis I ikke lader. Bro, bare lad være med at spille af. Mr. Tough. Kom så, Minas. Nej. Bro, I ved ikke, hvor sådan
hvor sådan scary det er at være her, med som man får i hovedet. Hallo, hvis jeg lander dobbelt tailwhip nu, så skal jeg altså være Kan du ikke bare lave en fucking skud? Hvad? Kan du ikke bare lave en fucking skud? Gamer skud, okay? Nej, jeg er gamer skud. Hvad skal vi lave? Jeg er gamer. Så siger jeg ikke gider være med. Men så skal jeg... Hvis du er med i den her video. Jo, okay. Ja. Nej, vi... No está